Hej folkens, velkommen til den her video. Og jeg har fået et nyt kameraprogram frem, så bliver det måske lidt anderledes. Ja, det bliver måske lidt anderledes. Ja, det bliver lidt anderledes, fordi at jeg skal nok prøve en masse ting i videoerne. For eksempel prøve lige en pauseknap, fordi jeg troede, den gjorde noget specielt. Men det, jeg vil sige, er, at jeg kommer til at køre med det her nye optageprogram. Så ja, men min YouTube-kanal hedder stadigvæk det samme. Men så bliver det jo meget bedre videoer, håber vi. Det var så det. Jeg håber, I nød den her lille video, som jeg havde lavet, lige for at fortælle det. Og ja, så vil jeg sige rigtig mange tak, fordi I så med. Og ja,